Velkommen til Bilpodcasten, og vi har fundet to nyheder, som er ekstremt vigtige for alle jer, der interesserer jer for elbiler. Og derfor så synes vi lige, at vi vil bringe dem her i forbindelse med vores søndagsafsnit. Det vi har fået i kikkerten, som vi synes er vigtigt at få med, det er, at Tesla jo igen, hvis I ikke allerede har hørt det, har sænket bilpriserne en gang til. Og det er altså ret markant. Det er 20-30.000. At de lige er blevet sænket, alt efter hvilken model du lige vælger. Ja, og det er jo efterhånden en kedelig nyhed, fordi jeg synes, så snart de gør det den ene og den anden. Ja, men lad os springe tilbage til den senere, Andreas, fordi vi skal lige nævne den anden nyhed, vi kommer ind på. Det er, at elbilsalget simpelthen har overgået salget af benzin- og fossilbiler, inklusive plug-in-hybriderne. Tidligere der har man regnet plug-in-hybriderne med til elbilerne, fordi så så det bedre ud på regnskabet. Men nu her, når man lægger fossilbilerne og plug-in-hybriderne sammen, så er det ca. 50% og så 50% elbiler. Det var altså det, at der blev solgt her i sidste måned, i maj måned. Det synes jeg er ret vildt. Det er vildt. Ja, fuldstændig vanvittigt, synes jeg. Ja, hvem skulle have troet, det allerede blev nu her? Ja. Men jeg gennemgår lige top 10-listen senere, men nu synes jeg, vi skal springe tilbage til den der Tesla-nyhed, Andreas. Og det kan godt være, at, fordi jeg har ikke snakket med dig om, men jeg kunne godt tænke mig at høre, uden og sådan tvære i sort, men... Jeg vil gider slet ikke høre om den nyhed. Nej, nej, men det er jo fordi, at da du købte den her Tesla Model Y, som du er den glade ejer af, ja, som jo også er en rigtig dejlig bil, jamen der købte du den jo desværre til alt for mange penge. Ja, det må man sige. Hvad tænker du så om, at nu sænker Tesla priserne en gang til? Altså, jeg så en, der var ærgerlig over, at han havde tabt 15.000. Og jeg må bare sige, at der er utrolig mange, der har tabt 150.000, altså tæt på 200.000. Og jeg ved godt, jamen sådan er det jo. Altså, Tesla, de bliver jo presset fra andre også. Det gjorde de ikke med den første nedsættelse. Det tror jeg egentlig bare var indberegnet i deres beregninger, at lige pludselig så ville de gøre det her. Fordi det har han jo også meldt ud for mange år siden. Jamen han havde jo promoveret over for alle aktionærerne, at han ville tage markedsandele. Ja. Og det har han jo delnemt også gjort. Det må man sige. Og især i Danmark, altså fordi at det er da godt nok blevet en seller Model Y. Ja. Helt vildt. Ja, det er det. Der er virkelig kommet rigtig mange Tesla'er på vejene. Og som du selv siger, Model Y, den ser man bare overalt i gadebilledet. Ja. Og vi har joket lidt med det en gang imellem, med at vi synes måske, der er lidt for meget leverpostej over den bil efterhånden, fordi det er bare sådan en, man ser alle steder. Mm. Men praktikken i den, den fungerer bare. Ja. Og vi er blevet enige om, at vi laver en video på et tidspunkt, hvor vi forklarer, eller kommer med vores begrundelse til, hvorfor at vi mener, at Tesla Model Y, det er blevet en dansker, vaskeægte dansker darling. Det er det altså. Ja. Nå, men ud over det, Andreas, hvad tænker du så, at den nyhed, den har... hvad kan den få reaktioner? Det, der er vildt, det er jo, at den populære Tesla Model 3 i en faceliftet, ikke også, nu kan fås til under 300.000. Ja. Altså under 300.000 for en rigtig fin bil. Det er en elbil, som har så meget at byde på, at jeg vil sige, andre elbiler, de har svært ved at komme efter den, fordi at den er bare bedre på rigtig mange leder og kanter, både i forhold til komfort, men der er jo dobbelte lydruder i hele vejen rundt. Det finder du altså ikke i andre biler i den prisklasse der. Nej, det gør man simpelthen ikke. Og de har virkelig gjort meget ved støjen i deres nye faceliftede Model 3, for det var sådan set det, den fik mest hug for førhen. Ja, det er undervognen. Det var altså ikke bemærkelsesværdigt på den gamle Model 3'er. Nej. Men ja, under 300.000. Men jeg glæder mig lidt til at se, hvad Xpeng de gør. Fordi går det her ind, og altså jeg synes jo, at lige netop, at det her, det truer deres lancering af deres Xpeng G6, som kommer på markedet nu her til en pris, der var fuldstændig lige op og ned af dage med Tesla Model Y. Ja. Og det er jo også en bil, der nærmest på centimeter har de samme mål. Ja, millimeter næsten, ikke? Jo, det er tæt på. Jeg tror, der er et par centimeters forskel i henholdsvis bredde og længde. Ja.
Men jeg er sikker på, at de kommer til at lige slice priserne lidt, sådan at det kommer til at passe 100%. Men så er der jo dem, der snakker om de her afgifter, der kommer fra kineserne af, altså afgift på bilerne, der kommer dernede fra. Den bliver Tesla jo også selv ramt af, så frem at bilen den kommer fra Shanghai. Men bygger de den i Berlin, jamen så er der jo ikke nogen problemer for den. Så det kan godt være, at de fremadrettet flytter mere af produktionen til Berlin, i hvert fald til det europæiske marked. Det kunne jeg godt forestille mig, du var ret i det der. Ja. Men jeg tror måske også, der er andre grunde til, at Tesla de vælger at gøre det her. Og det er jo fordi, at de vil bevise en gang for alle, at de sagtens kan bygge elbiler og så tjene penge på dem. Også selvom det bliver i et virkelig markant presset prisområde. Og det synes jeg jo, at de gør. Altså, det er jo lige før, jeg vil synes, at de er markedsledende på prisen i forbindelse med deres biler. Det synes jeg egentlig, at de er. Ja, det er de. Altså, jeg tror, de andre de bliver i hvert fald presset på grund af Tesla. Det gør de. Der er flere ting til, at det her det sker for Tesla lige nu. Og det er jo også det her med, at de har skuffet aktionærerne et par omgange. Alle havde jo forudset, at der ville komme en Tesla Model 2, og det kom bare ikke. Altså, den udeblev bare. Ja, og vi ved jo heller ikke, hvornår den kommer. Altså. Nej. Men igen, hvis de har svært med at komme af med deres biler nu her, så er det ikke sikkert, at toren den kommer lige forløbet jo. Nej, altså de snakker jo meget om, at de vil have den her selvkørende bil og selvkørende funktion, og det er noget af det vigtigste. Ja. Ja, det er så lidt spændt på, om det er sådan, det går. Ja, det. Nå, Andreas, vi skal også snakke lidt om den anden nyhed. Det her med, at der nu bliver solgt flest elbiler kontra fossilbiler. Og der har jeg altså taget top 10-listen med for maj måned. Den vil jeg lige prøve at rende igennem. Ja, fedt. Altså, jeg synes, det er det vildeste, det her. Fordi at, at det allerede er sket, det tror jeg ikke, jeg havde forestillet mig før, at vi var nået til 27 måske, eller sådan et eller andet. Nej, det er også meget tidligere, end jeg egentlig havde regnet med. Og jeg tror også, det er tidligere end politikerne, de har regnet med. Derfor så er det altså måske ved at være... Jeg tror, at den her skattelettelse eller afgiftslettelse, som der er på elbilerne, ja, det vil være begrænset, hvor lang tid at den bliver ved med at være der. Fordi at det kan de ikke blive ved med. De skal have nogle penge i kassen. Ja. Og når man lige pludselig sælger 50% elbiler, og så 50% af de almindelige fossilbiler, jamen så forsvinder indtægten jo til statskassen. Og det skal der gøres noget ved. Men skal vi tage listen, Andreas? Ja, lad os gøre det. Okay. På førstepladsen. Eller skal vi starte nedefra? Ja, nedefra. Ja, ja. Ikke førstepladsen. Tiendepladsen. Det er en Toyota BZ4X. Hvad siger du? BZ4X. Toyotaen. Altså, som vi har haft til anmeldelse. Har du den rigtige liste? Det er Hammerhein, vi snakker om. Ja, okay. Som er blevet designet nede i et designstudie nede i Nice, Frankrig. Det er også en fin bil, altså. Og dem, som... Ah, den fik du solgt lidt uheldigt, fordi du starter med at spørge lidt. Jamen, det er fordi, at personligt, så vil jeg ikke købe sådan en bil. Men jeg kan sagtens se, hvem hvorfor, den henvender sig hvorfor til. Er det, du ikke vil købe en Toyota? Jeg synes, den er lidt for gammeldags. Det går lidt for langsomt med at lade. Ja. Jeg vil så gerne købe den for det sindssygt venlige navigationsanlæg. Ja. Jeg har aldrig haft en navigationsanlæg, der har talt så pænt til mig. Nej, det er fuldstændig rigtigt. Men udover det, altså ja, du har været inde på essensen af, hvorfor vi ikke vil købe den, og det er det her med, at den lader sig langsomt. Ja. Men hvis du ikke skal bruge bilen til langtur anden en gang imellem, så kan du fint nøjes med at køre i en Toyota BZ4X. Og med de her leasingtilbud, der er lige nu, så kan jeg godt forstå den selv, fordi ja, at det er nok Danmarks bedste leasingtilbud, at man kan finde lige pt. Det er Toyota BZ4X, og så har du bare en fremragende garanti med også. Og det er også det, der gør, at Toyota de er så forsigtige med at lade på deres batterier. Det tror jeg helt sikkert er fordi, at de giver 10 års garanti på batteripakken eller 1 million kilometer. Ja. Så skal man jo altså passe på det, man har lavet. Og det gør de også. Også så meget, så det næsten bliver... Ja, ubrugeligt har jeg sagt tidligere, og det er altså derhen, at vi er. Med mindre at du kører hjem hver dag, så er det ikke noget problem. Nej. Nå, på anden pladsen, der har vi en fossilbil. Det er en Audi A4. Altså... Eller slutter på 9. pladsen.
Okay, ja. På 9. plads. Yes. Og på 8. pladsen, der har vi igen en elbil. Det er en Mercedes-Benz EQA. Okay, ja. Så kommer vi til 7. pladsen, som er en Volkswagen ID.3, som også er en elbil. På 6. pladsen, der har vi en fossilbil. Det er en Audi Q2. Så er det altså slut med fossilbiler. Nå, allerede. På top 10-listen. Der var kun to fossilbiler på top 10-listen. Det er også derfor, jeg synes, det er vigtigt lige at vende den her i dag i bilpodcasten. For det synes jeg er helt vanvittigt, at vi er nået dertil. Ja, det er da vildt. På 5. pladsen, Tesla Model 3. Okay. På 4. pladsen, Audi Q4 e-tron. Den er altså også populær. Det er en meget populær bil. Men jeg synes, den har et problem, og det er rækkevidden. Der skal du altså op i en ret dyr bil, for at den begynder at få noget rækkevidde. De bruger meget strøm, de Audi'er der. Det synes jeg, de skal have gjort noget ved. Ja. I tunge. Ja. På 3. pladsen, der har vi Volkswagen EX30. Nå. Nej, ikke der, Volkswagen. Nej, Volvo EX30. Det var lige en tanketorsk. Jeg skulle også lige... Den synes jeg ikke lige... Nej. Ja. Og det kan vi vel egentlig også godt forstå, fordi den var ekstremt hyped, inden den kom til landet, og de er altså stadigvæk ved at levere biler. Altså sindssygt skarpt prissat. Ja. Altså. Og så kommer vi på anden pladsen, Tesla Model Y. Det er jo heller ikke noget... Det er der jo ikke noget at sige til. Den har jo lagt derop. Jeg ved ikke, hvor længe faktisk på første pladsen, men nu ligger den altså på anden pladsen, og den er blevet slået af. Kan du gætte, hvad det er? Jamen, jeg tænker Skoda Enyaq. Nej. Nej. Den er blevet slået af en Volkswagen ID.4. Djævelskab. Ja. Nå. Jeg tror, det er fordi, at de har nogle attraktive leasingkampagner ved Volkswagen lige nu. Ja, det må det være. Jamen, havde du slet ikke nævnt Skoda Enyaq? Den er ikke på top 10. Det var da lige godt, Sørensen. Det troede jeg. Den har jo også været rigtig højt år. Ja. Nå. Men det er bare en dyrere bil. Ja. Så det er da ikke så meget at sige til, at folk de er jo blevet lidt mere prisbevidste. Det er vi jo i Danmark, meget prisbevidste, når vi kører biler. Ja. Og så tror jeg bare, at alt det her med, at priserne de farer op og ned, nu kan vi se med den anden nyhed fra Tesla, der lige havde sænket priserne. Det betyder altså bare, at man som forbruger ikke har lyst til at sætte sine penge i en elbil lige nu. Så man går altså bare efter en leasingaftale. Ja. Og det vil jeg også personligt gøre lige, som tingene er lige nu. Ja, simpelthen også, at man hører de der om, at batterierne de falder igen 50% i år bare. Det gør da en nervøs, så. Altså. Ja. Så. Ja. Men det er jo ingen anbefalinger herfra. Det tør vi ikke. Jo, vi tør vel egentlig godt at anbefale en leasingaftale, fordi så er man da sikker på, at man, at man ikke bliver løbet omkring hjørner med. Ja. Ja, du kan, altså det er jo selvfølgelig dyrt at lease en elbil, hvis det er sådan, at du ikke regner med, at du skal skifte elbilen ud i løbet af 3-4 år. Jeg tænker, hvis du beholder din elbil i mere end 4 år, så er det ikke sikkert, at det kan svare sig at lease. Det tænker jeg ikke. Altså, de der dage, hvor de falder 150.000, det tror jeg, det er slut. Ja, det tror jeg også. Ja, ja både og. Vi har jo Voyage Free. Den er lige faldet 200.000 her. Nå, for halvanden uge siden. Ja, for... Så det, man kan sige, på den måde, der var det i hvert fald, ja, det er også vildt. Ja, det er sindssygt. Ja. Et eller andet sted, så kan jeg ikke helt forstå, at de gør det. Bilen har ramt den rigtige pris, som jeg ser det, men jeg kan ikke helt forstå, at det er, altså det er en vild kampagne, de kører der. Og det er jo ikke engang en kampagne, det er jo en prisnedsættelse. Ja. Jeg synes, det er at skyde sig selv lidt i foden. Jeg er svært ved at følge importøren lige på det punkt der, men glæder mig da på alle forbrugernes vegne over, at de har gjort det. Fordi den bil, den har altså et alvorligt problem, og det er opladningshastigheden. Ja, men igen, det er ikke sjovt for dem, der har noget at købe den. Nej, fordi at, de har ikke meldt det samme ud, som man så dengang med Honji. Ja, der fik de jo penge tilbage, ikke også? Jo. Ja. Men der var så også kun solgt 8 biler på det her tidspunkt. Okay. Så det var måske lidt nemmere, men det var alligevel også 400.000, dem der satte ned. Ja. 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 Nå, Andreas, vi har kloget os nok på nyhederne i dag. Ja. Skal vi ikke til at runde af? Jo. Husk at kigge med på bilpodcasten, og vi håber, at I har lyst til at kommentere med, hvad I tænker omkring Teslas vilde prisnedsættelse her.
Hvad har det af betydning fremadrettet for de andre bilmærker? Det bliver, altså jeg kunne godt tænke mig at høre, hvad I tænker om det. Ja, og så må I meget gerne abonnere. Det hjælper også utrolig meget. Vi ses derude.